God dag og rigtig hjertelig velkommen til. Mit navn er Carsten Kramer. Jeg håber, jeres dag den er lige så fantastisk som min. For hvorfor skulle den ikke være det? Prøv lige at se her. Vi har allerede fået det første bur helt fyldt op med uld. Og de er allerede i gang med det næste bur her. Så den er allerede 50% fyldt op. Og så en ting til, I lige skal se. Prøv lige at se her. Prøv lige at se. Upti. Jeg har fået fikset, så jeg kan få åbent og lukke mine låger og alle mine porte og alle mine døre. Det er super, super fedt. Men det går jo sådan set faktisk strygende med vores får her. De har det... Jeg var lige ved at kigge på, hvornår det var, at de... Hvornår de forskellige her, de begynder at få dyr. Eller få, hvornår de begynder at få offspring. Og køerne, de får det første sommer. Så vi har lige et par dage med, vi lige kan løbe på, inden at vi kommer så langt. Vi skal lige have ryddet lidt op her ved vores dyr, sådan så at de bliver glade igen. Og det går stille og roligt, de er op på, hvad var det, de er op på 80% gladhed nu her. Så det er jo i hvert fald min får og min køer, de kommer stille og roligt lige så langsomt. De er ikke så hurtige til at blive glade, men det er okay. Jeg ved ikke, hvorfor det er, at deres health er så lav. Det kan jeg ikke rigtig... Jeg kan dels bange ikke rigtig gennemskue, hvorfor det er, at de ikke bliver glade, og hvorfor det er, at eller deres health stadigvæk er så lille, som den er. Men det går fremad. Nu er vi oppe på at være... Hvad var det? 80% og 37, så på et eller andet tidspunkt, så når vi vel 100. Og som det er lige nu, så taber vi ikke penge på vores køer, eller på vores, dyr overhovedet. Vi har selvfølgelig lidt udgifter forbundet med, at vi har vores vi har en hel del køretøjer, så det er ikke helt status quo endnu. Men det satser jeg på, at vi eventuelt kan få rettet op på her i løbet af det næste stykke tid. Så er der også gjort rent inden ved køerne. Det var jo forholdsvis nemt. Det ser ud som om, at de snart skal have sådan, noget strå. Men den ser ellers ud som om, den er sådan rimelig fyldt op derinde. Så der er bare lidt bart derinde. Det kan være, det er bare mig. Men det går rigtig godt. Siden sidst, så er jeg blevet færdig med at pløje. Nede i skovområdet dernede nu. Og jeg har fået kørt min såmaskine herop og gjort den klar, så den er sådan set også klar til at komme i gang. Og vi skal have sået nogle marker, og vi skal lige have, men vi mangler lige absolut aller sidste oprydning nede ved vores, jeg synes da lige, jeg havde gjort rent, nu kan vi lige gøre rent en gang til, så kan de lige få den her chat her også. Så har de lige lidt mere at spise, vel at mærke. Upti, det kan de godt lide, sådan en gang græs. Ting der. Sådan der. De er jo sådan rimelig fyldt rimelig godt op med hensyn til oprydning og alt muligt andet. Så det er rigtig, rigtig fint. Du kan lige bo der. Vi har fat på den rigtige, så. Nå, vi skal lige have den lidt længere ned. Sådan. Upti. Voilà. Sådan der. Hvad var det, jeg ville sige? Bo. I dag, der kommer vi til at skal i gang med at så på vores marker. Fordi det trænger vi til at få sat i værk. Vi har stadigvæk vores lille whisky-produktions ting her, som stadigvæk kører. Jeg ved ikke, om vi skal blive ved med at lave whisky, eller om vi skal finde på noget andet, noget vi kunne placere op i stedet for. Nu har vi ligesom testet det her whisky-hejs her. Og det fungerer jo sådan set fint nok. Jeg synes stadigvæk, det er lidt underligt, at vi skal lave det af sugar beets og ikke af majs eller af sugar canes i stedet for. Men det kan være, at det var bare nemmest for ham, der lige lavede den. Og det er The Snake, der har lavet moddet her. Så det er sådan set fint nok. Jeg ved ikke, hvad får vi indtaget for whisky lige i øjeblikket? Vi får... Ja, det er sådan set okay. Fordi vi har jo en hel masse andre... som vi eventuelt gerne vil kigge lidt på i stedet for, så det kunne godt være, at vi skulle overveje, og så sige, at vi skal ikke lave så meget mere whisky i øjeblikket. Vi har vores græsmark herinde. Der har jeg glemt at lukke den låge. Jeg har glemt at lukke den låge. Vi kan lige prøve igen.
dernede, hvor vi skal stå hen. Eller er det sådan en af de her låger her, der ikke kan lukkes? Det er måske en af de her låger her, der ikke rigtig kan lukkes. Nå, endnu. Skid med det. Mærken herinde, den er også blevet fertilized. Jeg har ikke pløjet den eller sådan noget. Fordi jeg tænker, at jeg tænker faktisk, at vi vil bruge den igen til at så sugar beets på den en gang til. Fordi så har vi i hvert fald sugar beetsene til vores, hvad hedder det, til de grise, som vi gerne, meget gerne skulle få, når vi engang er færdige her i løbet af den her, hvad hedder det, så-sæson, eller hvad det nu hedder, i år. Vi skal have den her unfolde. Jeg har valgt, at vi skal så sojabeans på den her mark her. Og hvis vi lige tager de andre marker. Herover, I kan se, jeg er blevet færdig med at pløje alt det her. Og det er blevet, altså det er jo blevet rigtig stort. Det er jo faktisk rimelig meget skoven, vi har fået inddraget til at blive til en mark i stedet for. Der er så kanola på den ene og barley på den anden. Så jeg har faktisk tænkt mig, at vi... vi pløjer også det grønne, og så sår vi en gang til, fordi det kan vi godt nå. Det er ikke mig, der så det, og så får vi en mark, som der er tip-top i stand i stedet for, og så kan jeg også lidt nemmere arbejde med det. Så derfor så sår vi så majs på den her mark her, for at få, som vi laver til silage. Så sår vi på den her mark her, der sår vi her, eller hvad hedder det, her, der sår vi majs til silage. Her, der sår vi sojabeans. Herover der sår vi så... herovre, der tænker jeg faktisk, at vi så en eller anden form for, tænker faktisk, at vi så barley på den her. Og herover der kan vi så canola på det hele i stedet for, fordi det gav mere mening. Den er sat til at lave sojabeans nu her, så vi skal have tændt for fætteren. Og så skal vi have den lavet. Sådan, så skulle den bare meget gerne gå i gang med at kunne så. Men det tænker jeg faktisk, at den godt kan. Det kunne den godt. Det her, det er jo vores Pronto. Den spritnye såmaskine, som vi købte i sidste afsnit. Og nu skal det åbenbart være tåget og alt muligt andet. Men vi så sojabeans nu her. Det kan godt være, at det ikke lige er helt af tid til sojabeans. De tal, som der er inde i seasons modded. Vi tager season småttet her. Der står jo godt nok, at vi først skal så sojabeans, når at de er 10 grader. Men det betyder faktisk lige så meget, at når vi sår nu her, så begynder de faktisk først at vokse, når at jordtemperaturen den er 10 grader. Så vi kan godt så dem, men de begynder ikke at vokse, før vi kommer derhen til det der tidspunkt i stedet for. Så det er sådan set det betyder. Så skal vi lige hæve fætteren her. Sådan, så skal vi have knaldt den i jorden igen. Sådan, så kører vi ellers bare. Sådan der. Upti, afsted med os. Sådan der. Så vi får... Nu kommer vi i gang med at arbejde sådan rigtigt med vores agerbrug og sådan nogle ting og sager. Jeg har faktisk glædet mig helt vildt til at komme til at arbejde lidt på nogle af de her marker her, som at jeg har udvidet og pløjet og arbejdet og fik dem dækket rundt med her det sidste halvårs tid. Så det er faktisk rart endelig at se noget progress på lige den her front her. Det er faktisk rigtig dejligt, fordi det har jo bare været rigtig meget med at køre og... kom jeg meget uden for marken der. Det var ikke så heldigt. Jeg kan godt lige have taget kanten rundt her, fordi så kan vi altid begynde at køre frem og tilbage på et andet tidspunkt, og vi kan eventuelt slå GPS-modde til. Uha, her går det meget op ad bakken. Marken her, der hvor der har været græs heroppe på mark nummer 92 området heroppe,
det er jo fertilized, så vidt jeg husker, to gange eller sådan noget den stil, fordi at der var græs på, så da vi pløjede det, så blev det til fertilizing, et eller andet noget. Men hernede i, nede på mark nummer 63, der mangles det faktisk noget fertilizer levels, sådan lige umiddelbart. Men nu får det i hvert fald det første, og så må vi lige give det noget mere undervejs, så, som at, at afgrødene de kommer op sådan herhen i løbet af sommeren. Vi har i hvert fald fertilizer nok, tænker jeg, for ellers så må vi lave noget mere undervejs. Men det her, det ser ud som om, at det fungerer jo ret hensigtsmæssigt. Det går jo rimelig lækkert her. Vi er som sagt, så er vi blevet færdige dernede. Vi mangler lige det absolut aller sidste. Der er en dynge med noget woodchip, som der lige skal samles sammen, og så sendes afsted til... Der lige skal sendes over i en over i noget storage. Wow. Der lige skal sendes over i vores silo derover, sådan så vi er sikre på, at sådan der, det er godt nok. Enten så er det bare solen, der står ufattelig uheldig, eller også er det fordi, det er så tøvet. Men det er godt nok meget svært at se lige nu. Det beklager jeg meget. Også hvis det bliver en lille bit smule grøn på videoen, men jeg kan altså ikke... Som så mange andre ting, så kan jeg desværre ikke trylle med vejret, men jeg kan... Ellers så kan jeg rigtig mange ting, men jeg kan simpelthen ikke trylle med vejret. Og ja, det er jo faktisk noget af det, jeg rigtig godt kan lide ved Seasons modded sådan generelt. Det er det der med, at vejret faktisk spiller... Lige pludselig har en effekt på selve gameplayet og sådan nogle ting, så det gør, at det bliver sværere at se og alt muligt andet. Så nu tror jeg faktisk, vi har fået taget, kanten sådan rimelig okay rundt. Men som sagt, så skal vi i gang med at have sået alle vores marker. Vi skal have... det her, det kan man ikke lide. Det er altså også en stor såmaskine, vi har fat på her, vil jeg godt lige sige, i forhold til vores traktor her. Men den kan lige trække det. Sådan der. Så har vi sådan set stort set været en runde rundt. Så stor er vores mark blevet nu her. I stedet for det der pille pjatværk, vi havde før. Sådan. Hvis vi lige kigger, kan vi se noget som helst? Yes. Jeg er faktisk lidt imponeret over, at det lykkedes mig at få lavet noget, der er så... forholdsvis stort. Jeg tænker, vi tager lige en kant mere ned her langs med den her, så kan vi begynde at køre frem og tilbage i stedet for. Fordi det er det vist den mest lige del, der er på vores lille mark. Det burde heller ikke tage helt så lang tid at få sået det her stykke her. Sådan lige umiddelbart. Jeg tænker... Ja, jeg ved faktisk ikke, hvor lang tid det kommer til at tage. Sådan. Så hæver vi lige kalorier, så det vil godt bakke den lidt. Sådan der. Hvis I nu synes, at det er fuldstændig tåbeligt, at jeg derovre over på vores skovmark, tænker, at jeg bare vil pløje det hele op, og så noget nyt noget derovre, så skriv lige som kommentar nede i bunden, hvis I synes, det er noget fjollet noget. Jeg synes bare, den mængde canola, vi får ud af den lille bitte mark derovre, det kan næsten ikke betale sig i stedet for, så hellere at lave en lille bit smule om på det. Og det er ikke mig, der har puttet økonomi eller omkostninger i at få sået hverken vores barley eller vores eller det kanola, der er derovre. Og så vidt jeg lige kan se, så får man altså ikke noget ud af at have en eller anden form for vintercrop til at stå på sin mark, udover at det jo så først er færdigt en gang til efter sommer. Efter sommer alligevel. Så det er jo ikke fordi, at vi sådan kan høste det lige her. Forkert knap.
Der var lige, kom lige lidt Farmers Dynasty ind i det der. Sorry. Squid. Vinde. Sådan der. Sådan der. Whoopsie. Hold op, det er godt nok meget tåge. Hvis jeg skal være helt ærlig. Også mere end hvad der sådan er hyggeligt. Altså jeg kan godt lide når mosekonen hun brygger og sådan nogle ting især, fordi det plejer gerne at betyde at der sker et eller andet, og det er jo vanddamme der ligesom eller vand der ligesom står for damp og sådan nogle ting, så jeg synes det, ja, det synes jeg faktisk det er rigtig flot. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg godt i teorien synes jeg godt lide tåge. Jeg kan i hvert fald bedre lide tåge end jeg kan lide sne, bare set fra hvis jeg er ude og køre. Så er det ikke så hyggeligt med tåge, men og specielt også hvis at det ligger så langt væk, som for eksempel der, hvor vi satte mosekonen i gang med at brygge. Sådan, så skal vi lige op med dig. Og så vender vi der lige en gang til. Sådan der. Og så er der nogen af jer, der har været så super, super flinke at fortælle mig, at der er rent faktisk en benzintank her på min bondegård, eller en dieseltank her på min bondegård. Jeg har faktisk fundet to nu. Mest fordi jeg glemte at kigge ind i de rigtige rum, men nu har jeg fundet dem. Så det var sådan set meget lækkert. Nu ved jeg, hvor de er henne. Nu skal vi så bare, nu har jeg jo ikke rigtig nogen køretøj, der er vel ikke lige PT, som er trængt til at blive fyldt op med nogle former for gasolinas. Så men nu har jeg fundet dem. Nu skal vi så bare lige sikre os, at de rent faktisk også virker, fordi jeg synes, den ene og den anden vil ikke rigtig noget som helst, og den anden, den er... men det kan være, det er bare mig, der ikke lige helt har forstået konceptet med de to former for tanke. Jeg skal nok vise jer den lige om lidt, og så hvis der er nogen af jer, der kan fortælle mig, hvad forskellen er på de to, og hvorfor det er, at den ene, den ikke gider, og den anden, den godt gider. Jeg ved ikke, om det er fordi, at vi er enige om, at de her traktorer og majetærsker og hvad jeg nu ellers har af køretøjer, de sandsynligvis kører på diesel og ikke på benzin som sådan. Men om den ene det er sådan en, hvor man ligesom kan opbevare noget i, og den anden det er sådan en, hvor man kan fylde op, det ved jeg ikke, fordi jeg tænker, at prisen må vel være den samme uanset hvad, uanset om man kører... Altså... Jeg synes ikke, altså nu synes jeg jo ikke ligefrem, at benzin eller diesel her på kortet er specielt dyrt. Jeg tror jeg fyldte New Holland op for 152, så det var ikke fordi, at det slog sådan bunden ud af økonomien. Men selvfølgelig, hvis vi nu skal til at lave kompost eller sådan et eller andet ud af vores wood chips, så skal vi bruge 50.000 liter. Diesel, så er det 50, så er det selvfølgelig 50.000, vi skal af med, men det er vel, hvad det er. Og hvis jeg sådan lige skal sidde og tænke over, hvad det næste skovprojekt det bliver, det bliver ikke, at vi skal lave en mark, det bliver igen, at vi skal have ryddet et område. Vi skal have ryddet et område, sådan, så vi kan få plads til sådan et biodiesels anlæg i stedet for fra Svaba Agro. Jeg skal nok vise jer den lige om lidt. Det er sådan en 50.000 euros fætter. Men jeg har også fundet et sted, hvor jeg tænker, at det var måske faktisk et rigtig godt sted at have den til at ligge. Det er over i nærheden af BGA-anlægget, og det gav meget fin mening, at det ligger over i nærheden af BGA-anlægget, i stedet for at det lå et eller andet inde midt i en skov eller sådan noget. Fordi det giver måske ikke helt så meget mening at have sådan en til at ligge derinde. Den skal jo så have silage og sådan nogle ting, så genererer den noget biogas. Og så genererer den, så vidt jeg husker, så laver den også dig state. Vi kan lige tage et kig på den lige om lidt. Men jeg har en idé til, hvor den skal være henne. Jeg har en idé til, hvor det er, den skal placeres henne. Er det simpelthen bare for at teste, hvordan og hvorledes den lige fungerer i stedet for? Fordi det synes faktisk, det kunne være rigtig hyggeligt. Og nu får vi jo en hel del, jeg tænker, vi får en hel del chef ud af at så majs på den der mark derovre. Også mere end hvad jeg måske tror, vi kommer til at skal bruge til vores køer. Mest af alt også, fordi vi allerede i forvejen har 200 eller andet 1000 liters
hvad hedder det, sejlet tilbage igen. Jeg ved godt, da vi kørte på Serenity Valley Mappet, at der havde vi også en hel del sejl, så tror jeg faktisk, vi lavede cirka 300.000, og vi kom rimelig tæt på ikke at have mere, da vi var omkring dertil, da vi ligesom skulle slutte selve den serie, eller da jeg sluttede den serie, for at bevæge mig videre til et nyt kort. Jeg vil sige, en af de ting, jeg savner ved her på Farming Simulator kort, det er faktisk, som der er i Farmers Dynasty, det er faktisk, at hvis jeg nu for eksempel højreklikker eller sådan noget, så kan jeg se, hvor meget af marken jeg rent faktisk har fået, hvor meget af det, jeg har fået, har fået sået. Det kunne jeg faktisk rigtig godt tænke mig, at man kunne få også. Sådan som man kunne se, altså der er jo, når man højreklikker på den, så kan man se, hvor meget der er manuret, og hvor meget der er fertilized, og hvor meget der er sået, og pløjet og kultiveret og alt muligt andet. Her der bliver man ligesom nødt til ligesom at gå ind og kigge og så sige, at vi har fået sået cirka 40% nu. Ligesom meget for os at finde ud af, hvor mange frø og hvor meget fertilizer har vi ligesom tilbage i den her maskine indtil videre. Så, men der er cirka 40% i vej igennem her. Jeg tænker faktisk, at jeg laver et lille klip, og så vender jeg tilbage igen, når jeg er ved at være færdig med det her, for jeg tænker, at der er sikkert ikke nogen grund til at lave det som timelapse. Så jeg tænker, at jeg klipper lige resten af det her så noget her ud, og så vender jeg tilbage igen, når jeg er ved at være færdig med det. Og vi eventuelt går videre til den næste mark. Jeg er faktisk lidt i tvivl af, om vi har seeds nok til den anden. Alternativt, så må vi lige have fat på Mr. Man, så han kan få transporteret nogle frø og sådan nogle ting. Så jeg ved godt, der er fertilizers, behold og alt muligt andet her på kortet, men jeg er også lidt i... Jeg ved ikke ad, om de frø og så videre, som der er i dem, om de er... Hvor meget dyre de er i forhold til hvis vi bare køber dem i paller, og så vil jeg hellere købe dem i paller, fordi det, jeg tror, så er en lille bitte smule billigere. Uden at være helt vildt billig, og det er jo ikke sådan, at vi er der, hvor vi ligesom laver vores eget seeds endnu. Det kunne man måske eventuelt overveje. Jeg har i hvert fald fundet en map, eller en mod, Seedmaster et eller andet. Nu skal jeg lige se, om jeg kan finde den her inde under play. Jeg tror, det er under Placeables. Det kunne være, den ikke er under Placeables alligevel. Den her Seedmaster 2K17. Den, som der er på, for eksempel på Stevie's map. Der er den der også. Og den skal bare have grades, og så fyldes den op med liquid fertilizer. Og så kan man gå i gang med at få... så kan man begynde at få frø, og det biogasanlæg, som jeg snakker om, det er det her mikrobiogas, den skal have sejlet, så laver den biogas og digstate, og biogassen kan vi så sælge i den der tank der. Men nu, jeg klipper lige, sådan så at når jeg er færdig med at så her, så kan I få lov til at komme med tilbage igen. Nu er det absolut aller sidste, der er lige sådan en lille vinkel herover. Jeg har siddet og været et lille bit smule nervøs for, om jeg havde fertilizer nok til at kunne komme igennem hele den her mark her. Men det ser ud som om, at det lige går med hensyn til at komme igennem. Og jeg tænker faktisk, at vi vender lige karreten her, altså i stedet for at køre op ad bakken, så kører vi lige ned ad bakken i stedet for at flytte. Det går væsentligt meget op og ned og bakke på den her mark her. Altså, der er nogle steder, der bliver den sådan lidt halvpresset, vores lille John her, andre steder, der går det sådan set rimelig okay. Der får vi sået med en rimelig hastighed, andre steder, der er vi nede og vende på en 7-8 km i timen og sådan nogle ting, så den har det lidt halvhårdt. Det er også en det er en fin stolse mark nu her i stedet for det vi havde før, hvor det var sådan lidt, ja, hvis jeg skal være helt ærlig, var måske lidt halvfesen, i hvert fald det udbytte vi fik ud af det var ikke meget hvede vi fik ud af det, selvom at vi havde fertilized og alt muligt andet, og jeg satte så en lille bit smule på, at med det her og den her lidt større mark nu her, så får vi noget mere ud af det. Men vi har jo også
Altså, vi har lagt to marker sammen, så i stedet for, at de var 0,7 hektar og 0,7 hektar, så er det altså 1,4 hektar, så i teorien, så burde de jo næsten, altså hvis vi så hvede på den igen, så burde vi jo næsten få det dobbelte af det. Nu har vi så valgt at så sojabeans på det i stedet for, men det er også okay. Det er også okay. Nu skal vi bare lige, altså skal vi have den sidste stribe her. Nu kom solen så sjovt nok også frem. Nu er vi også færdige, så det er jo et fantastisk tidspunkt for jer at vende tilbage igen her til den her. Så slukker vi for den. Sådan, så kan vi lige pakke den sammen. Vi skal den her vej. Og så skulle vi lige over og se til, om jeg kan finde de der to benzintanke ting herovre. Kan lige tage et kort. Upti. Sådan, så er der sået sojabeans på det hele. Hvis vi så lige tager den næste her, så kan I se, så er der noget af det helt mørkeblåt. Det vil sige, at jeg har fået tre gange, og så er der noget her, der er lyseblåt. Det har kun fået én gang. Så vi skal i hvert fald i gang med at fertilize på et eller andet tidspunkt på vores marker her, under alle omstændigheder. Og så skal vi, hvad vej skal vi så? Så skal vi den her vej. Sådan der. Så skal vi den her vej. Så skal vi grøn. Så skal vi herind. Lige ind forbi alle hønsene. For jeg tror nemlig, hvis jeg ikke tager meget fejl, så tror jeg faktisk, vi kan fylde den op herind. Jeg ved ikke, og det her, det er seeds, og det her, det var seeds, tjek. Så har jeg jo fundet de her to her. Fordi der var nogen, der var så flinke at sige. Så herinde, der har vi en form for en tank. Og herinde, der har vi så en anden form for tank. Jeg ved ikke, hvad det her det er for en slags tank. Der står noget med, nå, det er pesticider. For det er flydende pesticider. Men jeg tænkte bare, kunne man ikke køre herind, og så kunne man, eller det... Fordi det herovre, det er reparationsområdet. Og det her så, Hvad hedder det? Kommer de nu? Yes. Jeg tænker derinde, det må være flydende pesticide ting. Så her, der kan vi sikkert fylde den op, et eller andet op med flydende pesticider. Super! Og så er det herinde i det der hul, der vi skal ind med for at kan få... og herinde kan vi så sikkert få benzin. Vi skal lige bruge den rigtige knap. Klonk. Sådan. Og så skal vi have den her omstillet til et til årligt rallies eller græs. Eller givet, men til barley, fordi jeg tænkte, vi skulle så barley nede på den her mark, så vi er i hvert fald sikre på, at vi får noget strå og majs på den her, og så sår vi canola på det her stykke herover i stedet for. Jeg tænker, at vi kan lige måske prøve lige at bakke den her af ind her. Så får vi lige testet de her, fordi jeg er overhovedet ikke, jeg ved ikke, om det her det er de rigtige. Sådan. Så nu kommer der i hvert fald fertilizer i. Men nej, ikke fertilizer. Nu kommer der i hvert fald CT. Bum. Super. Så skal vi have den bakket ind i det der hul derovre. 2.434. Det er altså billigere at køre noget og købe dem nede i shoppen. Så er det billigere at få placeret en hel masse paller heroppe med frø i. Jeg kan vide, om det er det samme problemstilling her, fordi der, den her den kan tage 2.000. Ja, den her den kan tage 2.000 liter. Og 2.000 liter... Nu ser vi lige, hvor meget det bliver. Jeg har på fornemmelsen af, at det bliver pænt dyrt. Bum. Det er 32. Så det er lige 1.000. Vi er jo styre og handle her nede med dem. Nå, vi skal ned til mark nummer 51. Så er det nemmest at køre den her vej. Hej hønser. Farvel hønser. De låge der, dem, så vidt jeg har fundet, så tror jeg ikke, de kan lukkes. Men det gør heller ikke noget.
Danmark skal der så være, det har tror jeg også, jeg har sagt, der skal så Sugar Beats på, og forkert sving. Det her sving. Sådan. Afsted med os. Gennem mudderpølen her. Plask. Så er der en op her. Det vi skal kigge os for. Lige husk at kigge os for. Og lige væk i sidespejl. Sådan. I stedet med os. Vi må hellere tænde for det der. Åh, der er det på. Det kan godt lukke igen. Sådan. Stedet med os. Run. Jeg synes, det her det er sådan en sjov spot, der er på kortet. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvorfor den er der. For at være helt ærlig. Det kan jeg virkelig ikke. Hvorfor der er sådan en tom en der. Ja, der er ikke nogen grund til at blinke, når du skal dreje, fordi at det har vi ligesom luret, at du gør. Men der var så må du godt køre lidt stærkere end 25 km i timen. Der skete der ikke noget ved. Sådan. Så kommer vi over til den her mark. Og herover der skal vi så selvfølgelig have sået... Der skal vi have sået barne på den her mark her. Det er sådan en dejlig lige ud mark. Så det vil være fjollet andet end at ikke at tage den her med. Sådan. Lige bakke den lidt op, lige ret op her. Lige, vi prøver lige auto igen. Nej. Så nu ved jeg jo heldigvis, at den kun er 9 meter, så derfor så... Der er ikke nogen grund til det. Ej, hold nu op. Sådan. Skal vi have den lidt længere ud til kanten. Sådan. Så skal vi have tændt for den der fætter, og så trykker vi på V, og så trykker vi på 3-tallet. Sådan. Det er jo en dejlig lyd. Og den der gule en, der er oppe på toppen, der, det er altså en GPS, så vi må godt. Der er også GPS lige der, så vi må godt. Vi må godt. Men en mark med barley og en mark med canola og en mark med majs og en mark med sugar beets, så tror jeg faktisk vi er rimelig godt kørende. Så er vi i hvert fald det meste i land. Så mangler vi rent faktisk bare en mark med noget korn, så vi satte så lidt på, at der måske var en eller anden af vores naboer, der lavede sig en mark med korn, som vi kunne få lov til at investere i. På sigt, fordi så kunne vi eventuelt lidt nemmere komme om med det. Så jeg holder øje med, hvad der bliver sået på de forskellige marker, og så finder vi ud af, om det er en, vi vil investere i, så vi kan få os noget, altså så vi kan få korn. Så har vi alt det, vi ligesom skal bruge til vores til vores gris, sådan umiddelbart. Så har vi både grains, og vi har proteinerne, og vi har det ene og det andet.
Så alternativt, det var måske om den der mark, der var inde i skoven, i stedet for at vi så canola på den, at vi så rent faktisk så majs på den i stedet for. Det kan jeg ikke lide det her. Meget stejl bakke det her. Den kan faktisk godt svinge så meget. Så er der ikke nogen grund til at lave de der midterstribe helligdage, hvis den kan dreje så skarpt. Og super fint! Men altså, det er jo... Altså, jeg drejer selv og placerer den og trykker på W og alt muligt andet. Jeg ved godt, jeg bare kan sætte den til at lave svingene og alt muligt andet, men nu gør vi lige sådan her i stedet for. Det er bare en lille smule nemmere at styre. Men så har vi i hvert fald, hvis vi er færdige med den her, så har vi fået sået, så har vi jo forsået 2 ud af 5 marker, så er vi jo ret godt med igen, og vi kunne komme til dag nummer 3 her i spring. Hvis I rigtig godt kunne lide det, I sad og så, har set her i dag, og I er inde i min idéer med hensyn til, hvordan og ledes vi skal så de her marker her, så er I selvfølgelig rigtig hjertelig velkommen til at komme med kommentar om det kring det lige her nedenunder videoen her. Hvis I er, altså nu kaster jeg lige en sidste bold op her med hensyn til at sige, det kunne være, at vi skulle overveje og så majs på den sidste derinde, fordi nu har vi jo i teorien sået sojabean, som er proteinerne til vores, som kunne være proteinerne til vores gris, og vi har også noget, vi har rent faktisk også en lille bitte chat canola tilbage fra sidste høst, som jeg ikke rigtig har fundet ud af, hvad jeg skal gøre ved endnu. Og vi har også en lille bitte smule nede. Jeg vil gerne have som minimum hver år en mark, med hvorpå jeg kan hente strå. Og derfor så har vi selvfølgelig valgt at så bare på den her, så kan vi lave nogle stråballer, så vi har det til strøelse til vores køer og roer fremadrettet, også til vores gris. Så det kunne godt være, at vi lige skulle overveje det der med at få sået majs på, eller have, altså så majs på det der stykke inde i skoven, og så simpelthen høste det så vi havde det som mad til vores gris. Fordi så har vi jo dækket alt ind til dem. Alternativt så må vi jo købe, altså jeg ved, der er sådan, jeg ved, der er en mod med en silo, sådan, så man kan købe grisemad, men jeg ved ikke, om det er, jeg har på fornemmelsen af, at det er dyrt at købe det i de der siloer, så er det nemmere måske bare at købe det i de der bags, som man kan få inde på, man kan få op i shoppen. Det kan være, det er en lille smule trivielt, og så køre op, og så hente det op i shoppen, og så køre til hjem igen, eller køre det ned til farm, og så har vi det den vej igennem. Med hensyn til sugar beet, så har vi faktisk, jeg tror faktisk, vi har 10 paller til at stå med sugar beet, som jeg troede, jeg kunne bruge i mit whisky-ri, og så de der sugar beets, vi har nu, den kan vi eventuelt anvende til at lave mere whisky af, eller så må vi finde på noget andet. Alternativt kan vi i hvert fald bruge dem som fod til vores gris, sådan et projekt. Det er sjovt, det er sådan i begge ender af marken her, der går det mega meget op ad bakken, så den har lidt svært ved at komme op ad bakken. Sådan, men jeg går for det her gjort færdigt, og så får jeg lige ryddet op nede i skov, eller derovre ved vores skovmark igen, sådan så at vi sådan så der ikke er flere woodchips og sådan nogle ting, jeg sagde derovre, sådan så vi i teorien bare kan gå i gang. Og jeg synes altså, at vi skal, eller jeg er blevet enig med mig selv om, at vi pløjer markerne tæt over, og så sår vi et eller andet på dem, så vi får udnyttet hele arealet, i stedet for at det kun er de der 2 små knallinger af nogle marker. Så kan det godt være, at der er sået på dem alt muligt, men det er jo ikke nogen omkostninger, vi som sådan har haft i forbindelse med de marker. Så det har jeg ikke så meget mere med. Jeg synes bare, det er mange hektar kvadratmeter, som vi ikke rigtig får anvendt, hvis vi først venter til det, der er på marken, de bliver sået op.
Så det må I selvfølgelig også meget gerne komme med som kommentar her nedenunder. Hvis I er sprit nye her til min kanal, så håber jeg, at I har nyt afsnittet så meget, så I skulle få lyst til at trykke på den der lille røde knap, hvorpå der står abonner. Fordi så er I nemlig sikre på, at I får de næste opdateringer her fra min side af. Forsøg meget gerne at lave et Farming Simulator video til hver dag, mandag til fredag. Og når vi så kommer til weekenden, så bliver det noget andet. Der er selvfølgelig også min serie med hensyn til Farmers Dynasty, som I kunne kaste jer over. Hvis I ikke har set den endnu, så er der en helt ny serie omkring Rise of the Industries, som jeg synes, kaste jer over. Det er et super fedt nyt spil, der lige er kommet her for ikke så mange dage siden, som jeg synes, kaste jer over. Det er lidt ikke helt det samme som Farming Simulator og Farmers Dynasty, men det er et interessant spil i den forbindelse med, at det også er i Early Access, men de er faktisk ret blankt, og spillet er sådan forholdsvis interessant, hvis jeg skal være helt ærlig. Så den er der også. Ellers er der jo selvfølgelig nogle af alle mine andre Let's Play serier, for eksempel Serenity Valley, som jeg også kører med Season, så er der noget med Codebook Park Farm, men det er Codebook Park Farm, jeg ved ikke hvor heldigt det er. Jeg synes det kort, det driller mig enormt meget, fordi jeg kørte med Seasons, der var i hvert fald en hel del ting, som jeg ikke rigtig kunne få til at fungere, selvom at kortet skulle være Seasons kompatibel. Det kan også godt være, at det bare var nogle andre mods, som der irriterede og drillede mig undervejs. Det ved jeg ikke rigtigt. Så derfor så gik vi direkte til The Valley of the Old Farm, og der er indtil videre, jeg ved ikke. Jeg er faktisk lidt i tvivl om, hvor mange videoer efterhånden vi er ved at få genereret her, men det må næsten være video nummer et eller andet op i 20'erne. Sådan der. Og ellers så husk at trykke på thumbs up, hvis I rigtig godt kunne lide det. Indtil næste gang. Kan I have det rigtig, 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 rigtig godt. Pas på hinanden. Pas på jer selv. Mit navn, det er Carsten Karme. Vi ses til meget mere Farming Simulator.